Han har vunnet 2 FM-høyder og en steibakkaping og finner kvinneliga felanen oppe i beste doltene. Og i sommer skriver jeg en søv og sammen vi jo øyne til landslinjen, og nå stender han 8 for A-landslinjen til måneden. Sonny Larsen, velkommen. Tak skal du have. Tak for det. Vi kjenner det som venner til H1 og landslinsvenner til H1 landslinjen som var til HM endaspill i julemåned. Nå er det så også A-landslinsvenner til måneden. Men vet du mer enn venner? Ja, men jeg er jo en person, der nyder at være sammen med andre og er nysgerrig på andre og er et familiemenneske i den sammenhæng der. Jeg kan rigtig godt lide at bruge tid sammen med min familie, men også min håndboldfamilie. Det synes jeg er dejligt at bruge tid sammen med gode folk. Det kan jeg enormt godt lide. Jeg er nysgerrig på ikke bare på mennesker, men også på viden generelt. Og ja, så er der helt sikkert nogen, der vil sige, at jeg snakker lidt for meget. Det er måske også en af de ting, der er gode at sige, tror jeg. Tak kan jeg bare tage rundt ved. Det gør du. Ja, det er fint nok. Det er også okay. Men nogle gange er det påkrævet at forklare tingene ordentligt, og jeg tror også tit, den der med at forklare meningen, hvorfor gør man tingene, den tror jeg er rigtig vigtig, fordi det giver noget mening i tilværelsen. Så det er der, jeg ligesom prøver at forklare fyldigt. Og man er jo født med et godt mønter, og så må man bruge det, ikke også? Så det er jo derfor. Du kom til fyrre år, men du er stadig enn. Hvad er det, som der damer vel via Veri? Ja, men det er jo, prøv at høre, jeg har nogle fantastiske drenge og piger i H71, og jeg har nogle fantastiske folk både i HSF og H71 rundt om holdene, og også på HSF har jeg mødt nogle fantastiske folk og gode kollegaer, og det er jo derfor, man bliver et sted jo. Altså, det er jo fordi, man føler sig hjemme i håndboldfamilien. For mig i hvert fald, at det er noget af det vigtigste. Der er gode folk omkring. Og så, så er det jo nogle spændende opgaver, der ligger og venter forude, både i H71 og på landsholdsregi, det må man sige. Du fik se opgavene før i år af at venner til A-landslinjen til måneden. Hvor togst du af just i opgavene? Det er faktisk helt indlysende, fordi at det er nogle rigtig gode folk, og det er nogle pissefede drenge at være sammen med. Dem jeg kender i hvert fald, og dem jeg har lært at kende, de er også fede. Og så er der lige Thijs og Helgi, der flytter min seng og sådan noget. Det er lidt op ad bakke med dem, ikke? Men det er, hvad det er. Det må jeg se, om jeg kan få snakket mig i stand med. Men ellers så, nej, det er jo også fordi, at det udover det er nogle dejlige mennesker, og de knokler rigtig hårdt for tingene. Det er en af de der ting, jeg også som person sætter stor pris på. At man gør sig umage med sine ting. Det forsøger jeg i hvert fald selv, at gøre mig rigtig umage med mine ting, og det mener jeg, de her drenge, de gør. Og derfor synes jeg, det er rigtig, rigtig spændende at være en del af det her, en lille brik ud af mange i den her maskine, der er ved at komme i gang. Og rigtig godt i gang faktisk. Og det tegner rigtig lyst for den færøske håndboldnation. Det bliver rigtig spændende at være en del af de her opgaver her, der ligger forude og venter for os. Det må jeg bare sige. Jeg tror, vi har muligheden for at træde ind for alvor, hvor det er rigtig sjovt og ikke mindst den der med den her nationalfølelse, jeg synes, jeg virkelig oplevede, og den opbakning, vi oplevede i sommer, det kunne jeg simpelthen ikke sige nej til at ikke skulle være en del af. Det er da en fantastisk fed nationalfølelse, og jeg synes, der var rigtig meget god opbakning. Det var bare fantastisk, det må jeg sige. Nu nævnte du, at det her vi tjovskab, nationalisme, skilt ut her at nekra spelare ganske atler hava sånn stoltløyga iver for landen til seg og spela og landslinjen? Ja, det kan jeg tro. Jeg oplevede det særligt den der følelse og stemning, der er omkring både at synge nationalsanger og gøre det for fædrelandet. Indie var rigtig god til at vække den følelse, og det gav en fantastisk oplevelse for mig at være en del af en lille brik af det der. Han var rigtig god til, og Indie var rigtig god til at vække det til VM-spillet der, synes jeg. Og man mærker jo tydeligt, og også i landet generelt, den stolthed over verden. En lille nation, men som kæmper bragt mod lidt større nationer. Og det er den følelse, jeg håber jeg faktisk, og oplevelse har jeg hver evig eneste gang, vi er sammen. Vi kæmper sammen mod noget større, men vi har faktisk muligheden for at være fin med, og det er jeg sgu meget stolt over at være en del af, faktisk. Og jeg kan mærke, at drengene de er rigtig tændte, når det gælder fædrelandet, og det er fedt at være en del af. De er bare seje, synes jeg. Nu har du været i følgende 2 år, men du ser en menning som er færdig frem, både i håndboldspillerne og i øtlotur rundt om?
Ja, det har jeg bestemt. Der er virkelig sket noget på det fysiske område. Det viser sig selv, at vi var i nogle tilfælde med U21 for eksempel overmatchet på det fysiske område, men jeg synes faktisk, at vi har flyttet os rigtig meget. Spillerne har flyttet sig rigtig meget på det område og får lagt nogle flere kilo på. Det bliver også væsentligt frem mod de opgaver, der ligger ude i fremtiden. Det kan vi komme tilbage til, men der er sket rigtig meget, og så synes jeg også noget af det forsvarsspil, hvis man skulle tage lidt håndboldfagligt på en eller anden måde, så noget af de forsvarsopgaver, der foregår i turneringen, som jeg kan se det i hvert fald, de har, jeg ved ikke om de forandrer sig, eller det kan også være, at de har været der tidligere, men der er noget, vi gør lidt anderledes i forhold til, der er noget aktivt forsvarsspil, blandt andet på fløjspillerne og blandt andet længere ind i banen. Så sådan mere konkret, så ja, der er sket en hel masse, og også organisationen ikke mindst jo, i HSF-sammenhæng. Ikke? Der er virkelig kommet mange spændende tiltag, tror jeg, som det er fedt at være en del af. Det synes jeg. Og vi får efter til det sjølvan. Hvordan vil du løse det som venner? Jo, men jeg tror igen der er meget arbejdsom, som jeg også er som person, nysgerrig på andre, og jeg tror, det er det samme, gør sig gældende også på trænersiden. Jeg forsøger at få det bedste frem i folk, det må jeg sige. Jeg forsøger at få det bedste ud af den enkelte, men også de samarbejder, vi ligger og arbejder med til håndbold. Altså det her med, at hvis vi kan få 2+2 til at give 5, så har vi virkelig nået noget, og det er sådan min største drøm. Det er den der med, at man som hold får det hele til at spille, og den enkelte er på sit bedste, og sammen giver det mere end sum af de enkelte dele. Og det er en af de ting, jeg går rigtig meget op i, og forsøger at finde nogle værktøjer til at få løst det enkeltes potentiale. Det må jeg sige, det arbejder jeg rigtig meget med. Jeg synes, det er meget spændende, og drengene er nemmere at arbejde med, det synes jeg. HM-underkapping nu i januar, men ikke alle anslænerne. Hvordan der fire til kappingene? Jo, men de er godt i stand, synes jeg. De er godt med på særligt løbedelen. Det ser rigtig fornuftigt ud. Vi ligger i forhold til det internationale snit sådan rigtig godt med. Jeg håber, vi kan benytte os af det. Der kommer 3 kampe lige i træk, 3 dage i træk. Og det kræver selvfølgelig en hel del. Og jeg synes faktisk også, som jeg sagde lidt tidligere, at det her med den her muskelmasse, muskelstyrke, der har vi virkelig flyttet os. Så det er klart, der vil være lidt flere kilo på nogle af dem, vi skal møde. For eksempel, rumænerne vil typisk være lidt højere og lidt tungere i forhold til de erfaringer, de har i den hjemlige turnering og i Champions League, hvor vi ved, at nogle af rumænerne også spiller. Så det vil sige, at de vil lige være en tand bedre på det fysiske område. Så vi skal forsøge at få det hele til at gå op i en højere enhed, så vi kan matche dem på deres lidt større fysik der. De skulle spille mod Italia, Ukraina og Rumænia, ja. Men hva du møvelæggerne for at vinde nogle af det? Ja, men altså, jeg synes, det er en udfordring. Som også bekendt, så er rumænerne og ukrainerne umiddelbart lidt mere professionaliseret, end vi er. Og hvad giver det af forhold? Jamen, det giver måske en lidt bedre for deres vedkommende forberedelse og en lille smule mere, international erfaring på allerøverste hylde. Og det vil sige, at det bliver svære størrelser. Lige sådan kan man også sige med Italien. Det er lidt mere en ukendt størrelse i håndboldsammenhæng. Så der har vi måske en 50-50 sammenhæng. Men jeg mener, som jeg også sagde tidligere, vi har muligheder. Og dem skal vi benytte os af. Vi har nogle arbejdsomme drenge, der knokler for deres fædreland. Og det synes jeg, det kan man godt være stolt af, uanset hvad. For det ser rigtig spændende ud. Og jeg ser et stort potentiale, og jeg synes, de knokler rigtig godt på. Så vi må se, om vi kan få drillet de andre og få 2+2 til at give 5. Det prøver vi i hvert fald på. Vi vågner det bedste, og gå et nå. Tak, og i lige måde.